folk. I dag skal vi prøve igen noget nyt vegansk i køkkenet, og det er noget, en anden veganer her i byen har anbefalet mig. Vi skal smage de her, fundet i Føtex til 25 kroner. Jeg tænkte først, at man kunne lave dem med ris, men jeg har ikke ris hjemme, så det bliver bare en masse af de her. Jeg har fundet nogle svampe. Det bliver nok nogle svampe med noget fyld. Der kommer nok noget krydderier og noget hvidløg i, og måske noget smørost hen af det her, tænker jeg. Og lidt grønt til. Og ja, faktisk en lille smule kartoffel har været tilbage. Det er sådan lidt, ikke at det er den store udvalgte menu. Det er faktisk det, vi havde hjemme her sidst på måneden. Så det er sådan, jeg vælger min mad herhjemme en gang imellem. Nogle gange spørger folk, hvordan finder du på det? Finder du på det, du laver? Jamen, i det sorte æs, hvad der er på tilbud, vi har hjemme. Og så bliver der lige pludselig, voilà, til en ret. Det er ikke fordi, jeg sådan handler ind til en ret. Og ja, noget jeg godt kan lide, det er lige at tjekke ingredienslisten ud. Den er måske ikke så tydelig, men til de interesserede, så har vi 24% kartoffel, hvedemel, gulerod, solsikkeolie, vand, sød chilisauce, sukker, vand, chili, hvidløg, salt, modificeret majsstivelse, surhedsregulerende middel, E160, løg, vandkastanje, okay, sukker, forårsløg, salt, kartoffelstivelse, tang, kaffir, limeblad, sesamolie og hvid peber. Dejligt igen, kun et E-nummer. Det ville være rigtig fedt, at der var intet, men at fryse færdigt produkt i den her kaliber, eller hvad man skal sige, synes jeg, det er til at leve med i forhold til noget andet, det der er derude. Jeg kan se, hvis man ikke lige har noget sød chili sauce derhjemme, så er det ikke noget problem, for der er sådan en i pakken. Du bare lige skal lidt varmt vand, og så bliver den tøjet op. Så er der kommet fyld i svampene, og det hele kommer op her på en plade her. Og så skal det bare lige i ovnen. Hvad var det? Så til 15 minutter stod der et sted her, mener jeg. Ups. Ja, 13-15 minutter. Så stiller vi lige mit veganske æg til 30 minutter. Så må vi simpelthen skære et par minutter mere. Så er klokken ringer. Det var nærmere 15 minutter, de fik lige lidt ekstra, kunne jeg se, fordi de var ikke sådan helt gyldne. Så, men det ser godt ud, så jeg tror, vi lukker og slukker nu. Ulala. Det skal I næsten lige ordentligt se her. Ikke dårligt, hva'? Det er jo ligesom at være på et eller andet slags asiatisk restaurant, bare derhjemme jo. Man skal nok lige bøde på med champignoner, der kan flyde lidt ud og safte lidt her, og så bliver nogle af forårsrullerne, hvis I får tæt på lidt slatten i hvert fald, kan jeg se her. Så er der mad. Skal vi se, om det smager. Ja, så Tikke, skal du også have en portion, ja. Ui, værsgo. Jeg vil ærligt sige, det er godkendt. Mor kan godt lide det. Det er selvfølgelig ikke ligesom på restaurant. Der er det sådan lidt mere sprødt og frityrestegt-agtigt og krydret i det, vil jeg sige. Men det er godkendt. Skal du ikke have? Det er ikke godkendt af Tiksen. Og i stedet for varmt. Ej, så varmt er det heller ikke. Skal mor har lige så spist det? Nej. Nej, det er ikke godkendt her. Ellers så har du det bare for godt, Tiksen. Du har det bare for godt. Tiksen foretrækker sin egen, tror jeg. Er det bedre med de her? Her. Men det er da så fint, du hellere vil have din egen gode bedre skal. Det er så fint. Det er fint. Ja, det er godt, skat. Dejligt, dejligt.